Hej alle sammen, velkommen til den video. I dag er vi ude at køre korser. Ja, det er kun Christian, der kører. Men hej alle sammen, altså, han får snart 110 kubik. Så ja, det gælder mig ret meget til. Og der skal vi nok lige give en nyt info. Men der skal nok lige samle sig det. Der skal nok lige give noget, når han får den. Så laver jeg en video om det. Og det er simpelthen vores korsebane. Jeg blev lige den her rive her. Altså, han kører ikke særlig ordentligt. Men det er også det, man skal, når man kører på korset. Og det er en 50 kubik. Og som sagt, vi får snart 110 kubik. Og det glæder han sig rigtig meget til. Men altså, jamen det er bare det, vi skal lave i den video her. Og vi har også lige lavet en ny video, hvor vi viser vores rutiner. Han kører meget rundt, må man sige. Men det gør han sådan. Det gør han nu. Ja, nu kommer han igen. Korset, den er 6 år gammel, og jeg har også en, men hvis I ser den, så kan I se, viser vores maskiner del 2, den ligger den. Den har det heller ikke så godt. Den kan også lige kræve en hjælpende hånd. Fuld donut. Ja, men det er fint nok. Det er sådan, at man kører så ordentligt. Jamen, vi ses i næste video. Husk at like og subscribe. Vi ses. Hej.